Mirko, hvorfor var den formodede gerningsmand overhovedet på fri fod? Jamen, fordi manden, på trods af, at han var godt kendt af myndighederne, havde været kendt af myndighederne, siden han har været 14 år gammel, jo ikke er blevet dømt. Han blev ikendt en fængselsstraf. Den er blevet anket, så den var ikke færdigbehandlet i systemet. Han var blevet bedt om at gå til et, man kan kalde det et afradikaliseringsseminar. Det mente de personer, der har snakket med ham, ikke havde den store effekt. Og til syvende og sidst må man jo bare konstatere, at en mand, der åbenlyst var blevet radikaliseret, havde prøvet at blive en del af Islamisk Stat. Han har nu dræbt blandt andet en 65-årig polsk kvinde, fordi systemet ikke har sat hårdt ind tidligt nok, og det er der en kvinde, der har betalt med sit liv for. Og hvis vi så ser på det politiske i det her, hvad betyder det, at et tilsyneladende islamistisk terrorangreb som det her finder sted på et tidspunkt, hvor der er fremgang til det, skal vi kalde det, indvandrerkritiske AfD, mens partier som for eksempel kansler Merz's CDU er presset? Man skal starte med at konkludere, at den her mand var tysk statsborger. Det gør den her sag utrolig endnu mere kompliceret, men den er jo ikke kompliceret i forhold til essensen af sagen. Essensen af sagen er, at en islamist, en kendt islamist, kendt af de tyske myndigheder, har begået et angreb mod seksuelle minoriteter, og dermed har den tyske stat og de tyske partier et grundlæggende problem, og det er, hvordan agerer man, når tyske statsborgere åbenlyst hader den stat og den verden og de værdier, som de er en del af, og spørgsmålet, som kommer til at fylde ufattelig meget politisk, det er selvfølgelig også, at statens fornemste opgave er jo at beskytte statens borgere, og hvis den tyske stat ikke kan beskytte sine borgere, blandt andet i den her weekend seksuelle minoriteter, så er det jo ikke så overraskende, at det giver vind i sejlene til blandt andet den højrefløj, der i Tyskland, der i årevis har advaret mod lige præcis det her, og det betyder også, at den tyske kansler er alvorligt presset, men jo ikke kun af AfD, men jo så sandelig også i egne rækker, blandt andet af søsterpartiet CSU, der allerede har været ude at sige, at vi bliver simpelthen nødt til at sætte hårdere ind, fordi ellers så sker det her igen og igen og igen. Tak skal du have.